Så på, så kan høre, hvad jeg siger. Ja. Okay, dag, jeg er Victory, og jeg skal lige vise en B-kick tutorial. En B-kick, jeg vil lige starte med at vise, hvordan den ser ud. Og det man gør, er at man står først den her vej, kigger den her vej, med højre ben lidt bukket og venstre ben strakt. Så laver man sådan et dyk, en bue med overkroppen, ned foran, sådan her. Når man er i buen, så skal man huske at rette ryggen tilbage. Hvis man er bukket med ryggen, så hjælper det ikke så forfærdeligt meget. Så bliver det noget mærke med. Så ret ryggen, træk tilbage, og så tager sådan en bue. Når man så er nået i buen, hen til, hvor man kan kigge den der vej, løfter man højre ben op og henover. Sådan der. Sådan som man siger. Derfra. Ned. Op. Sådan der. Så synger man bare rigtig, rigtig hårdt. Og nogle gange så hjælper det, at man bruger det der butterfly setup først, hvor man tager højre ben foran, så jeg venstre ben tilbage. Jeg gider ikke lige vise lige nu, altså hvordan man laver det, men jeg vil gerne vise det her. Så det er vel det.